det er jo sådan, at vores køretøjer, de er alle sammen ejet af Castrol. Så som regel, så har det også før i tiden, men også en del af nu i hvert fald, så arver vi jo gerne det, som der bliver for småt for dem. Og de der to, de kunne jo klare det dengang, og det, da de så ikke kunne det mere, så er der ikke nogen til at smide dem ud, når vi har sådan en lille lufthavn, der godt kunne bruge dem hernede. Og nu har de kørt hernede i 6-8 år, indtil videre, så kan de sagtens dække det, vi skal bruge dem til. Den skal jo opfylde betingelserne for at være i en lufthavn, det vil sige, at den skal kunne den skal kunne køre stærkt, den skal kunne give en fandens masse vand i løbet af meget kort tid, og så skal den være mobil uden for baneområdet, det vil sige, at den skal kunne køre ud i terrænet også. Og der kan man så sige, at terrænet, den har træk på alle akter. Den kører med 12.000 liter vand, den kører med 2.000 liter skumplads, og den har en vægt på omkring 25 tons. Nå, så kan I jo prøve at se, hvor langt man når ud på en sløjmark. Men altså, i teorien, så skal den kunne gøre det, og det kan den også, hvis vejret er til det, og det er på den tid af året, hvor man hvor det ikke er sød. Ja, og så kan man sige, ja, men hvorfor kan vi ikke bare bruge Roskilde Brandvæsen? Det kan vi ikke, fordi Roskilde Brandvæsen er slet ikke gearet til den form for slukning, som de der køretøjer er gearet til. Det vil sige, at de er mere fokuseret på bygningsbrand. Hvad så med bygninger her? Ja, det har vi også, og vi kører sandsynligvis også over og kigger på en bygning, hvis der går ild i det, samtidig med Roskilde, de kommer. Men det er ikke det, der er dens første prioritet. Første prioriteten med den der, det er at have den første indsats inden for 3 minutter ved en flyver. Og det vil sige selvfølgelig menneskeliv som det første. Og man siger jo, at hvis ikke det er noget, man kan komme til inden for de første 3 minutter, så skal man bare ligesom gå op i det. Og så har vi vores systemoperatør, som jo var det, hvor Svend var ekspert, som er ham, der kigger med vores natkamera, styrer vores radar, taler med skibe, politi og falsk, og laver al koordination til alle de koordinationer, der ikke har med selve flyvningen at gøre. Så det, og så har vi sådan en læge. Vores læger er typisk nogen, der er, hvor forsvaret tegner en kontrakt med folk, der er på sygehusene, og så har de sådan en vild beskæftigelse hos os. Vi er på et kvarters beredskab, det vil sige, fra alarmen ringer til, at vi skal være i luften, har vi et kvarter mellem kl. 7 og kl. 22 og en halv time om natten. Vi er her jo i 3 døgn, så vi kom i mandag så til i morgen. Og så bor vi ellers her. Vi har hangaren med helikopteren inden, og så sovefaciliteter, opholdsfaciliteter, køkken og så videre, så vi får lavet mad og ligesom på en brandstation i princippet. Så er ikke over for kantinen, det er god mad. Ja, men det er bare ikke altid, vi er der lige til at spise, når åbningstiden lige er, så men vi får også rimelig god mad hos os. Hvor mange udrykninger har I gennemsnit på en vagt? Det er meget forskelligt. Vi har ca. 750 om året fordelt på de tre steder der. Så det er nogle gange, man kan sidde på en vagt, og det sker ikke. Har I ikke nogen, der er mindre? Hvad? Vi behøver da ikke være så store bare for at have en kuvøse. Nej, men det er jo nogle gange lidt ulempe, når man ikke har råd til at have helikopter, der passer til et hvert formål. Man skal have en, der passer til det hele. Så er den jo alt for stor nogle gange, men hvis man er på en krydstogtskib, som er ved at gå på grund op i Norge, så er det faktisk rigtig fint, at den har den størrelse der. Hvor mange har I de der ene hovedighed? 14. Er de fuldstændig ens, og det er kun indenlandet, du skifter, ja. Så kan de bare tage hvilken som helst? Ja. De 14 bliver jongleret rundt fuldstændig på kryds og tværs, som... Altså,
på daglig basis i princippet. Altså, selvfølgelig nogle ting er tager længere tid end andre at sætte på. Når man skal i krig, så har man jo alt muligt sådan noget elektronisk udstyr på, der skal beskytte en selv og sådan noget. Så der er nogle ting, der tager længere tid end andre, men og hvis vi skal have gulv til at vise, så tager det selvfølgelig også længere tid. Men ellers så er det i princippet fuldstændig modulært. Så. De er lige cirkuleret rundt, eller er de sådan rimelig standby der med den funktion, de har? Vi hører alle sammen til karp, så alt mindre vedligeholder i karp, og så det store vedligeholder i Aalborg, og helikopternationen er fuldstændig rundt. Okay, så om en måned, så kan det helikopter lave noget helt andet end et andet sted. Hvis der står en her, hvor står resten så fordelt henne? I Aalborg, så i Sønderjylland. Ja. Okay, det kunne være, at det er kort. Vi havde jo de gamle C61, som vi havde i 45 år, tror jeg, sådan noget den stil. Da de skulle erstatte, så blev de erstattet. Og hvor længe har de været der? Siden 2006. Så. Jeg kan huske, at i starten var der rigtig store problemer med, at de var stod rigtig meget stille i forhold til, hvor meget de fløj. Ja. Er det stadig en udfordring? Nej. Men vi er stadigvæk udfordret på... Vores problem er jo, at vi har kun et firma at handle med,